Hej, jeg hedder Julie. Jeg har lavet et skoleprojekt om angst, så derfor vil jeg gerne fortælle jer lidt mere om, hvad angst egentlig er. Angst er en diagnose, der kaldes en nervøs lidelse. Hvis kroppen den bliver bange, så kan man få pludselig sveden, rysten, hjertebanken og vejrtrækningsbesvær. Der er 4 forskellige typer angst. Agorafobi er en lidelse, hvor man er bange for at færdes ud i offentligheden. Socialfobi er en lidelse, hvor man er bange for at for eksempel skulle på toilettet, kaste op eller gøre noget pinligt. Enkelfobi er en lidelse, hvor man er bange for at skulle til tandlæge, læge osv. Og generaliseret angst er en lidelse, hvor man er bange for, hvad der skulle ske i løbet af dagen. Selvfølgelig kan man godt være bange for nogle af de her ting, men det betyder ikke, at man har fået angst. Amygdala er en lille del af hjernen, som gerne vil styre angsten. Hvis man bliver bange for noget, slår amygdalaen til. For eksempel når man bliver udsat for noget farligt, reagerer hjernen på, at vi skal overleve. Og der dannes et synsindtryk i synsbakken. Inde i hjernen bliver der så aktiveret et system, som hedder det limbiske system, hvor amygdalaen er inde i. Amygdalaen styrer vejrtrækning, og ved nogle tilfælde begynder man at hyperventilere. Amygdalaen styrer, om du skal flygte fra situationen, om man skal fryse fra situationen, eller om man skal være i kontakt med situationen. For eksempel, hvis man er bange for hunden, og der kommer en hund løbende hen mod en, så slår amygdalaen til. Flere og flere børn får angst i dag, fordi de har nogle små problemer, de går og holder for sig selv. Til sidst kommer der bare flere og flere problemer, som kan ende ud i angst, medmindre man får hjælp inden. Man kan blive hjulpet på flere forskellige måder. Nogle ting virker på nogen, mens andre ting virker på andre. Det er forskelligt fra psykolog til psykolog. Der er forskel på den måde, psykologerne hjælper en. Nogle psykologer mener, at man skal gå langsomt fremad og arbejde langsommere med tingene, mens andre mener, at man skal gå lidt hurtigere fremad, så man hurtigere kan blive selvsikker på nogle ting. Man kan fx komme i hypnose og lære nogle andre ting i sig selv, og derved slippe angsten lidt nemmere. Her er der så et eksempel på et skema, som kan hjælpe en til at forklare psykologen, hvordan man har haft det i de forskellige situationer. Psykologen kan så give nogle gode råd til, hvad man kunne gøre bedre i situationen næste gang. Hvis du selv har lyst til at prøve skemaet, kan du gå herind på siden under øvelser, og så kan du finde det der. Der findes en masse andre behandlingstyper for børn med angst. Vi har samlet en del informationer om dem her på sitet. Så hvis der er nogle ting, du går og bekymrer dig over, så husk at få snakket om det. Og husk også, at det ikke kun er dig, der har de her følelser, og der er mange andre ude i verden, der også har det.